I denne video vil jeg give dig en kort indføring i Autodesk Versailles, hvordan du navigerer og hvordan du modellerer i programmet, og i de senere videoer målrettet den opgave, I skal igennem, vil vi komme dybere og dybere ind i programmet. Autodesk Versailles er dybest set en slags SketchUp til Autodesk-programmer, som kun indeholder de konceptuelle elementer, men ellers er fuldstændig main til Autodesk Revit. I kan downloade programmet ved at gå ind på autodeskversailles.com og klikke på download eller klikke på download-knappen i kompendiet. Når I har åbnet Versailles, så ser det nogenlunde sådan her ud, udover at I selvfølgelig ikke har de seneste projekter, som jeg har liggende her. Den template, som hører til kompendiet, vil I gerne bruge som udgangspunkt senere hen. Og det kan I sætte op ved at klikke på Revit eller Versailles-ikonet heroppe, gå til Options, gå til File Location og tryk på plusset her, og så klik på den template, I vil bruge, sådan der. Og så siger jeg OK. Og når I så vælger en New her, så vil I komme ind i den template. Men lige for at give jer en basisfornemmelse for programmet, så trykker vi som her bare New Metric her. Når I nu er kommet ind i programmet, så kan I se, at vi som udgangspunkt står her i vores 3D Versailles. Og når der står Versailles her, så betyder det, at I også arbejder i perspektiv. Det er lidt en smagssag, hvordan man vil arbejde, eller hvad man vil bruge det til. Men jeg foretrækker at arbejde i 3D-view, når jeg skal sætte programmet op. Det, der er udgangspunktet, når I begynder at modellere, det er selvfølgelig jeres levels eller jeres etagehøjder her. Så hvis I går ned og klikker på jeres viewcube her, klikker på et sideview, så kan I gå ind og klikke på jeres elementer, og så får I nogle midlertidige dimensions op her, så I kan begynde at tilpasse jeres etagehøjde. Og det er altid det element, I klikker på først, som vil flytte sig. I kan selvfølgelig også gå op og klikke på den øverste herop, og så kan I gå op og se, at lige så snart I vælger det element, så får I de værktøjer, som passer til, altså Modify Levels i det her tilfælde. Så kan I trykke Copy, og så kan I vælge at sige, jamen det her det skal ligge i 3200. På den måde, så sætter I jeres levelshøjder eller jeres etagehøjder op, og det er det, der er udgangspunktet for at arbejde med værktøjer. Vi kan gå op i 3D View igen. Det, der er udgangspunktet, når I så begynder at modellere, I går op under Model, og I siger Create Mask, så får I kommer ind i et sketchmiljø, som indeholder nogle forskellige værktøjer. Der hvor I modellerer fra, det er det, der hedder jeres workplane. Så hvis I siger Set, så kan I se, at I kan vælge det plan, I gerne vil stå på og modellere. Så hvis jeg fx vælger det plan her, så, og vælger mit rectangle, så vil I se, at nu modellerer jeg så fra siden. Hvis jeg i stedet for gerne vil modellere ned fra mit grundplan hernede, så vælger jeg selvfølgelig det. Og jeg kan så vælge at se show, eller ikke at se mit grid hernede. Så går jeg simpelthen ned, og så begynder jeg at skitsere min bygning. Og så I kan se her, at jeg har både mulighed for, hvis jeg vælger hele fladen, så kan jeg gå ind og trække i den og skabe en form. Jeg kan gå tilbage, jeg kan trykke på den enkelte linje ved at bruge tab, og så kan jeg begynde at editere mit grundplan og skrive for eksempel 25.000. Og så kan jeg gå ned i den anden side her og sige, at den skal være 12.000 her. 1200 var der så. Jeg skriver 12.000. Så på den måde er det meget, at man smider nogle ting ind her, og så begynder man at modellere derfra. Så ser jeg simpelthen Create Form. Når jeg så har gjort det, så vil jeg se, at jeg vil gerne have min form til at gå hele vejen op til mit øverste level. Så jeg kan simpelthen vælge Align. Det er den kommando, der ligger heroppe, og I kan se, at genvejen er AL. Så trykker jeg AL for Align, vælger mit øverste og klikker på toppen der. Og jeg kan selvfølgelig også bagefter gå ind og editere og arbejde med det. Den måde programmet virker på, det er, at selvfølgelig kan man arbejde med nogle midlertidige parametre. Men klikker jeg for eksempel på en flade, og jeg klikker på det her lille ikon her, så kan jeg gøre det til et parameter. Når jeg klikker på den, så kan jeg se, at jeg får mulighed for at sætte et label på.
og jeg kan adde et parameter, jeg kan kalde det for eksempel bredde. Så kan jeg vælge, om det er type, det vil sige, det gælder for alle masser af den type, eller et instance parameter, så gælder det kun for den type, og hvor det skal placeres henne under mine properties. Så jeg siger OK, og jeg kan vælge min family types her, og så kan jeg vælge at sige, at nu skal det være, kun være 6000, og trykker på apply. Og nu kan I så se, at på den måde styrer jeg så min form her. Jeg kan også arbejde videre med den, tryk på mit rectangle værktøj, og sige, at jeg vil gerne tegne på selve min form her, og så vælger jeg den her flade og begynder at tegne på den. Og jeg kan vælge den her, og så kan jeg også sige for eksempel create void form. Det gør det så muligt for mig at skære ud i den her form. Og så kan jeg så trykke OK og se, at nu har jeg så skabt en parametrisk form her. Når jeg har skabt sådan en form, så får jeg mulighed for at gå ind og lave nogle hurtige konceptuelle etager. Det kan jeg gøre ved at trykke Shift, og så markere alle de her, tryk OK. Så laver den simpelthen nogle etageplaner nede, og det gør, at jeg hurtigt får en oversigt over, hvad det er for nogle arealer, når jeg går ned her på mit Mars floor. Går jeg ind under analyseknappen herinde, så kan jeg gå ind og definere og sige, jamen jeg vil gerne lave en hurtig energimodel baseret på de her settings. Dem styrer jeg herfra. Jeg siger, jamen for eksempel, hvor meget procent glas vil jeg have, og hvor stor en kerne er der i den her bygning. Den kan jeg så vælge at sætte til 0 i det her, og så kan jeg sige OK. Når jeg så trykker Enable Energy Model, så får jeg så simpelthen lavet en meget hurtig form her. Den kan jeg så vælge at se som zoner, som lige nu bliver defineret med etager, eller med overflader, eller simpelthen bare min form, som så ud. Og jeg kan til hver en tid gå ind og fjerne mine floors her igen. Det er sådan, at workflowet er herinde, og så er der selvfølgelig en lang række andre muligheder, som I kan tilgå, når vi kommer videre i processen, og en lang række andre simuleringsværktøjer, som strålingsstudier og vindtunneller osv.